sige tillykke til Tyskland med sejren. Vi kom under et gevaldigt pres de første 15 minutter. Overlevede den. Det var ren overlevelse at komme ind i kampen derfra. Fra 15 og hjem synes jeg, at det er en ligekamp, som helt rigtigt bliver afgjort af 2 kendelser. Jeg sidder med billedet her af det ene. Var call 1 cm. 1 cm, som man leder efter. Og med det, som jeg har fået at vide i forhold til statistikmaterialer, hvad man kan finde, hvor der er en usikkerhed på i hvert fald 3-4 cm, så er det latterligt. Altså det kan ikke være sådan fodbold, og VAR skal bruges til at finde 1 cm på et mål. Og 16 sekunder senere bliver der dømt et straffe. Og jeg er træt af de der håndregler. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at man beder forsvarsspillere om at løbe rundt med armen om på ryggen. Fordi det er det bliver. Det er det, man gerne vil have, åbenbart. Det er det, der åbenbart er det eneste naturlige position. Så skal